Jamen, der er et eller andet ved plakaten som format, som er rigtig fint. Og nu skal du ud på gaden, så vil jeg godt prøve at lade et nyt take på det. Så det, og så gik jeg egentlig bare tilbage til sådan grundformen af de der ansigter, som jeg har lavet meget førhen. Fordi jeg ville egentlig godt bare holde det sådan meget enkelt den her gang. Det vigtige for mig i at være kreativ, det er at sætte noget i verden. Mit dogme, det er, at jeg prøver altid at lave noget, der passer til subjektet. Ikke? Altså, jeg synes hurtigt, det kan blive sådan lidt for fortænkt og ideagtigt. Det er sjovere at lade pennen flyde frit. Jeg arbejder mere og mere sci-fi. Jeg bliver så interesseret i måden, man reagerer på en uvant situation. De tre plakater handler så om tre forskellige måder at reagere på, som hænger lidt sammen med retters udvikling af kulturudbud og hvordan man oplever forskellige ting.